Hej, velkommen. I dag skal jeg vise dig om, hvordan du laver en fed tegnefilm. Ja, det første du gør, det er, at du går ind på extra, eller hvad det hedder, normal.com. Så går du ind i Make Movies. Så vælger du simpelthen dit emne. Jeg vælger det her, og der kan du vælge en person eller to personer. Jeg vælger to personer. Så går man herind, at du skal oprette en bruger. Men jeg logger bare ind, fordi jeg har en bror. Ja, så kommer man jo herind. Nu skal du vælge de nemmeste ting. Og det er hvordan kamera, eller hvilken version det er, og det. Ja, når den er nået herind, så vælger vi, hvor det skal være. Det kan være i en forretning for eksempel. Og så vælger vi actors eller personer. Og her der vælger vi så, hvem det er, der skal være der. Det kunne faktisk se meget sjovt ud med en klovn. Og en dreng. En meget lille pige kan det også være, der ser så ud under hele. Ej, en ninja. Sådan. Og så skal du vælge om, hvilken stemme de skal have. Okay. Who's got the answer? Anyone? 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 Så prøver vi lidt den her. Okay. Who's got the answer? Anyone? Så prøver vi den her. Yo dude, just a mellow out. Nå, Yo dude, den lød ikke lige så godt. out. Så tager vi bare den der. Unfortunately, I has recently gone on the dole. Sådan, det er den. Så går du ind i sounds. Så skal du vælge baggrundsmusik. Så har vi for eksempel lounge. Men nej, den vil vi ikke have. Så går du ind i story. Du behøver faktisk ikke at vælge nogen baggrundsmusik inde i sounds. Så kan du for eksempel skrive som klovnen. Vælger vi lige om, hvor den skal stå. Sådan der. I hate my life. Og så skal du afspille det. Så kan du gå ned til næste. Så vælger du måske et nyt kamera. Og så skal den nok være hen på ham. Eller stå på en anden vinkel. Jeg vælger der. Og så skal han lave en lille sjov ting. Så kan han gøre sådan det her måske. Så klikker du ved Prime. Yes. Så har vi. Yes, you do. Og når du endelig er færdig, gør du bare det du vil med det hele. Du kan også lige tilføje en lyd. Tilføje lige en lyd som det sidste. Finder vi lidt eller andet. Magic. Ja, det lyder fint. Ja, sådan der. Og så klikker du private. Ja, når den er færdig, klikker du simpelthen bare der. I hate my life. Yes, you do. Og jeg havde nogle fejl ved live. Nå, i mig. Han sagde det nærmest lidt som dansk. Meget fedt. Nå, men så gemmer du den bare. Og du kan også bare vælge save. Eller bruge det. Ja, jeg håber den her guide den var fin. Og den var brugerlig.